MediaNow er en lille socialøkonomisk virksomhed, der arbejder med webudvikling og grafisk design. Vores arbejde handler om at gøre en forskel for udsatte borgere, samtidig med at vi driver en professionel virksomhed. I Danmark kan det være svært at få et job, hvis du ikke kan arbejde 37 timer om ugen. Derfor har vi valgt at skabe flexjobs inden for vores felt. Jeg hedder Tobias Uldal Espersen. Jeg er partner her i MediaNow. Jeg er uddannet datalog og har en Ph.D. i brugervenlighed, så det er mig, der får alle de her små IT-tandhjul til at spille sammen. MediaNow Latrine. Det kan vi sagtens. Vi har fokus på borgere, hvor ledighed ikke er det eneste problem. Hvis du handler med os, er du med til at hjælpe udsatte borgere tilbage til arbejdsmarkedet. I vores socialøkonomiske virksomhed geninvesterer vi et eventuelt overskud i at skabe flere flexjobs. Jeg hedder Ellen Birgitte, og jeg er kendt med i musik og spansk, og så har jeg en mindre uddannelse inden for multimediedesign. Jeg er ansat her i MediaNow i Flexjob. Hvis kunden handler hos MediaNow, så får de et konkurrencedygtigt kvalitetsprodukt, og de er med til at gøre en forskel for andre mennesker. Socialøkonomi er rigtig vigtigt for samfundet, fordi når udsatte borgere bidrager på arbejdsmarkedet, så går de senere på pension, de går mindre til lægen, og de betaler mere i skat. Derfor har vi simpelthen ikke råd til at lade være.